og velkommen til en ny chilismagning, som er ekstra speciel i dag, fordi jeg har inviteret mig selv på besøg. Og velkommen til dig, Chili Claus. Jamen, tak fordi jeg måtte komme, Chili Claus. Og du er jo egentlig meget glad for chili, ikke sandt? Jo, jeg både dyrker og spiser dem, og så sælger jeg faktisk også chili-ting. Jeg har for eksempel skrevet en bog, lavet chiliøl. Jeg sælger krydderier, chili-dip, frisk chili, t-shirts, chilisaucer. Ja, man kan faktisk bare gå ind på min webshop på chiliklaus.dk. Ja, tak for det, men i dag skal du ikke handle så meget. Nej, okay. Men jeg går også og pusler med en ny idé. Et kondom med chili. Så er der garanti for, at der kommer lidt ekstra fart i lille mor. Og du vil kunne få kondomet i 2 størrelser. Store Claus og lille Claus. Tak Claus. Men vi skal også komme i gang med chilismagningen. Se, jeg har taget lidt forskelligt med, og det er jo dig, der bestemmer, hvad vi skal smage. Der er sådan en fyr her, Jalapeno Yalla Bishop's Blend. Det er sådan en styrke 5. Og så er der lige sådan en, der er en hylde over, en stykke 10. Den hedder Red Evil Thai Takeaway. Og så har vi sådan en fyr her. Og her er vi helt oppe på øverste hylde. Bubber Reaper. Og den er faktisk helt ny. Det skulle være en krydsning mellem Carolina Reaper og Bubber. Og der snakker vi altså vindstyrke 28,75. Så det er en med god fart på. Men det er jo dig, der skal vælge, så ja, det er ikke lige nogen, jeg har prøvet før. Men er det nogen, jeg vil få det i maven af? Ej, ikke hvis du tykker dem godt. Altså lige den her. Det er godt nok en, der virkelig sætter gang i maven. Der kommer lyd på, når den skal ud igen. Og hjemme hos os kalder vi den for musik og fis. Hvis du forstår sådan en lille en. Nå, men jeg kan sådan set lide alle facetter af chilien. Det er kroppens måde at sige tak på. Nå, men skal vi så ikke prøve den fra øverste hylde? En Bubber Reaper. Jo, den tror jeg, vi bliver glade for. Jamen, så skyller jeg den i. Det er jo en grøntsag. Og skærer toppen af. Du kan jo lige prøve at dufte til den. Ja, nu er det da den. Den lugter faktisk lidt af bubber. Men Claus, vil du sige noget, inden vi forsvinder? Jo, jeg kan da lige sige, at hvis I tænker på at holde et arrangement, og gerne vil have nogen ud og holde en chilismagning, fortælle nogle chilihistorier eller noget, jeg kan også spille klaver, jamen, så gå bare ind på min hjemmeside, chiliklaus.dk. Ja, tak igen, Chili Claus. Tak, det er fint. Nå, skal vi sige skål og held og lykke. Skål! Og husk at tygge den godt. Og så skal du mærke til, hvor godt den smager. Inden toget kommer. Den smager godt. Meget frugtig. Sød. Den er faktisk ikke så stærk. Okay, nu begynder den at blive lidt stærk. Så, nu kommer toget. Den er virkelig god i ørerne, den her.
Wow. Claus, hvis du lige skulle sætte nogle ord på. Jeg synes, du klarer det rigtig godt, min ven. Ja, der er ingen tvivl om, at det er hårdt at være Chili Claus lige nu. Det er sindssygt. Prøv at sætte dig hen igen, min ven. Mine damer og herrer, levende bevis på, at det er hårdt at være hele Danmarks Chili Claus. Tak fordi I kiggede med. Har det godt så længe. Klarer du rigtig godt, min ven.